Så det vil sige, at det kan faktisk måske lige frem være sådan, at du skiller ikke helt så meget ud, når du kommer hjem, fordi du har farvereageret. Jeg har farvereageret, ja. Ja, men det var super godt. Lars, jeg vil sige tusind tak, fordi at du medvirker i programmet Kig Ind, og det har været en fornøjelse, og jeg er da sikker på, at der sidder mange ude foran skærmen, der måske får lyst til at begynde på samme hobby, og melde sig ind i jeres klub måske. Ja, det kan anbefales. Super godt. Og til alle jer ser, jamen I ved udmærket godt, at jeg er naturligvis på banen i næste uge igen, samme tid, samme sted. Og indtil da, ja, så må I jo holde jer mundt og passe nu rigtig godt på hinanden. Hej så længe.